Hej, jeg hedder Camilla, og jeg er psykolog. Jeg har lavet denne her video, både for at præsentere mig selv, og for at fortælle en lille smule om, hvordan det er at gå til psykolog. Måske kender du nogen, der har prøvet at gå til psykolog. Måske nogle af dine klassekammerater eller en for din familie. Så ved du lidt om, hvordan det er. De fleste børn, de er lidt nervøse første gang, de skal tale med mig. Jeg gør mig umage for, at det skal være en rar oplevelse. Så når du kommer ind, så vil jeg selvfølgelig spørge om, hvad det er, der er svært, hvad det er, der gør, at du og din mor og far har tænkt, det kunne være godt at snakke med mig. Men jeg vil også spørge om en hel masse helt almindelige ting, om du kan lide at gå i skole, og hvad for et fag i skolen du bedst kan lide, og hvem bor der hjemme hos dig? Har du et hjem, hvor din mor og far og dig bor sammen, og med nogle søskende måske, eller har du 2 forskellige hjem, et hvor mor bor og et hvor far bor, alle sådan nogle ting. Og så skulle det gerne være sådan, at du føler, at det er rart at snakke, også selvom vi skal snakke om det, der er svært. Og det skal også gerne være sådan, at du tror på, at det kan hjælpe at snakke med mig. Noget af det, jeg synes, jeg er rigtig god til, det er faktisk at hjælpe børn med at tale med deres forældre om, hvordan de sådan helt har det. For det meste, så er det jo ens mor og far, der har opdaget, at man ikke har det så godt, og som foreslår, at man måske kan tale med en psykolog. Men det er ikke sikkert, at man har fortalt helt, hvordan man har det. Sådan er det i hvert fald for mange børn. Så kan de måske være bekymrede for, at deres mor eller far bliver kede af det. Eller at de kan blive vrede. Eller at de måske ikke rigtig forstår, hvordan de har det. Jeg snakker med en del børn, som synes, at de har prøvet at tale med deres forældre, men ikke synes, at de måske fik særlig god hjælp, eller ikke synes, at deres forældre så godt kunne forstå, hvad det var, de mente, og hvordan de i virkeligheden havde det. Der er også en del børn, der er bekymrede for, at deres forældre har meget at spekulere på, og som synes, hvis de nu for eksempel ved, at deres mor eller far er stresset på arbejde, så kan de tænke, så skal jeg ikke fortælle en hel masse om, at jeg har det svært, fordi så har de slet ikke overskud til at tænke på det også. Men forældre vil helst vide, hvordan deres børn har det, så på den måde, så er det altså godt at fortælle med dem om det. Og det vil vi for det meste gøre på den måde, at vi aftaler, at de kommer med til en af vores samtaler, og så hjælper vi hinanden med at tale med dem. Det kan nogle børn godt være lidt bekymrede for, men alle dem, jeg har prøvet at gøre det med, de synes altså, at det er rart bagefter, at vi har fået talt med deres mor og far, og de måske har fået hjælp til at sige nogle flere ting om, hvordan de har det. Så kan ens mor og far også bedre hjælpe. Den her video, den er optaget ude på Søholmgård, hvor jeg har mit lokale. Og som du måske kan se, så sidder jeg her i en grøn sofa. Det gør jeg ikke, når vi skal tale sammen. Så sidder jeg over i en stol. Og så sidder du her, måske med din mor og far, hvis de er inde med dig sammen. Det kan mange børn godt lide, at deres mor eller far er med, i hvert fald lige i starten. Så finder vi ud af, om de går ud af lokalet senere, så vi kan snakke sammen alene. Men det er i hvert fald i den her grønne sofa. Og det her Søholmgård, det ligger sådan ret langt ude på landet. Faktisk så langt ude på landet, som mine heste de går ude bagved. Så det er et rigtig hyggeligt sted. Så er det også sådan, når jeg er her, så har jeg min hund Skipper med. Han prøver vi lige at klippe over til, han ligger derovre bag i min stol. Han er en labrador, og han er 3 år gammel. Og han er super sød og stille og rolig. Og han kan rigtig godt lide at være med mig på arbejde. Både fordi han får nogle godbidder, men også fordi han synes, det er rigtig hyggeligt at hilse på de mennesker, der kommer og skal tale med mig. Så er det også sådan, at jeg har en dimseskål. Den er super tung. Her er den. Jeg tror godt, vi kan se den på kameraet. Der er alle mulige dimseting i. Jeg tænker, du kender nogle af dem. Og det er sådan, at faktisk både børn og voksne, de kan synes, det er meget rart at sidde med et eller andet, mens vi taler sammen. Der er også nogen, der har taget noget med hjemmefra, men hvis man ikke har det, man godt kunne tænke sig lige at sidde og nulle med et eller andet, så kan man tage noget fra skålen her og sidde med. Jeg har også et lokale inde i Roskilde by. Det er også et rigtig hyggeligt sted. Og der er faktisk også en grøn sofa, selvom den er lidt anderledes end den her. Det kan jo være, at det er derinde, vi skal snakke sammen. Enten den første gang, eller en af de andre gange. Og det, der er lidt forskelligt derinde fra i forhold til her, det er, at Skipper han er ikke med, når jeg er derinde på arbejde. Så er han hjemme og hviler sig. Du kan se et billede af lokalet inde i Roskilde by, også lidt længere nede på hjemmesiden. Nu har jeg fortalt lidt om, hvordan det er at gå til psykolog. Og lidt om, hvem jeg er.
Og så håber jeg, at du har fået svar på nogle af dine spørgsmål. Eller hvis du har siddet og følt dig lidt nervøs ved at skulle prøve at snakke med en psykolog, så håber jeg, at du måske kan føle dig lidt mindre nervøs. Og hvis du synes, der er et eller andet, jeg ikke har fået sagt, og noget du stadigvæk sådan virkelig gerne vil spørge om, så sig det til din mor og far, for så må de altså rigtig gerne skrive til mig eller ringe til mig. Og ellers så kan du også bare spørge mig selv, når vi ses.